Hej Kevin. Jeg har fået til opgave at lave sådan en evaluerende video, hvor jeg fortæller om, hvad vi har lavet på det her forløb, og hvad vi skal lave på næste forløb. Og jeg skal også fortælle lidt om, hvad mine forventninger til mig selv på næste forløb det er, og hvad jeg godt kunne tænke mig ligesom at fokusere og blive bedre på værkstedet indtil næste forløb. Så ja, på det her forløb, der har vi haft en hel masse om kobling og trækaksler, drivaksler og kardangaksler. Og vi har lært rigtig meget om styretøj og undervogn og alle de forskellige hjulvinkler, der findes. Og hvad de ligesom gør, hvordan du justerer på dem, og hvilke fejl, sådan diagnostisere ud fra hjulvinkler. Hvis camperen er helt fucked, hvad kan så være, hvad kan være grund til det? Og så har vi lært rigtig meget om AC også. Føler jeg faktisk, jeg er fået rimelig godt styr på i forhold til før. Også hjulvinklerne føler jeg også, at jeg er blevet meget mere skarp i. Føler sådan set, at det jeg har lært om kobling og trækaksler og så videre, det føler jeg havde rimelig godt styr på i forvejen. Men der er selvfølgelig noget ekstra at lære, sådan noget som torsionsfjeder og sådan noget, der sidder i koblingen. Sådan nogle ting vidste jeg ikke om. Men i hvert fald styretøj, undervogn og aircondition, det har jeg virkelig fået meget ud af, føler jeg. Synes mit arbejde har været meget godt. Synes sgu jeg har været god. Lidt dårlig til at komme i gang nogle gange, men når jeg er i gang, så kører det. Næste forløb, der skal jeg have om lys og lygter og visker, vasker og akkumulator. Hvilket jeg egentlig også føler, jeg har rimelig godt styr på. Det eneste, eller det som jeg godt kunne tænke mig at lære, eller måske have lidt mere fokus på værkstedet op til næste forløb, det skulle være sådan noget som, hvordan man måler på de forskellige ting, altså sådan noget med multimeter, hvordan måler jeg starter strømmen, hvordan måler jeg ladespænding, sådan nogle ting. Det synes jeg kunne være meget fedt at have noget fokus på. Alt i alt synes jeg, at det her skoleforløb er gået super godt. Jeg er meget tilfreds, og håber du er det samme, når jeg kommer tilbage.